Og vi skal spille sådan en ref game, hvor senere har spil. Her er dommeren. Hvor vi raider ens. Og jeg skal finde på, hvad vi skal lave noget. Dommeren er på stedet. Og vi skal lige gøre sådan, at... Eller... dommeren sidder lige der. Og det er hen. Og jeg skal bestemme. Og det kan godt være, at vi laver nogle flere. Første runde bestemmer jeg, at vi laver en kickflip. Kickflip. Vi laver en kickflip. Og... Okay, Henny, så sætter du dig kraften ned. Så sætter du dig hen. Så går han ned. Vi spinner om det der. Vi spinner om, hvem der først er det. Ja, okay, det. Han er... Han er maskine, og det er han også. Så er der fucking kød og svær og testikler. Kølesvær, testikler. Kølesvær, testikler. Kølesvær, testikler. Kølesvær, testikler. Du vinder! Igen, som det skete sidste. Okay. Det var en kickflip. Sæt dig ned, dommer. Det gør jeg. Sæt dig ned, dommer. Skal jeg det? Sæt dig ned. Og det var John Tegn, der startede. Nej, klar. Han fejler det. Rebay. Nå, man skal give tallet lidt. Min. Nej, det var den min. Og der er kun én video på hver. Ja, og jeg siger, hvad er der op til? 5. Okay, jeg siger en 5'er. En 5'er. Men han er ikke så ingen pil. Hvor kommer det? Det er Ture. Han får en... Vil han have en redo? Ja. Han tager en... Okay. Så er det Mark, hvis han er lidt... Ja, det er jeg. Jeg siger også... Den er perfekt der. Men vi skal lige have kørsel. Kan man ikke det? Hvad? Kan man ikke kørsel? Jeg kører dig. Okay. Skal man køre? Nå, kan Mark lade den køre? Nej, man behøver ikke køre. Okay. Man bestemmer selv. Hvad fik jeg, Henrik? 5. Mark, Bare lige noget, jeg siger. Man kan godt stå lige i det her spil. Det er sådan noget, vi har. Er det rigtigt, man kan godt stå lige? Nu er det rigtigt, man kan godt stå lige. Jo. Hvad får jeg? jeg så det ikke. Man kan fandme godt stå lige. Og det kan man godt. Jeg vil sige en 4. Han har lige fået en 4. Okay, jeg tog det fordi. Skal de tage en duel mere? Til 10. Det er en duel. Så laver jeg lige en 50-50 her. Ej. Så må I gå væk. Så er det Jonas. Jeg laver en også. Du har det. Det bliver en spotter. Ja, tak. Nej, video. Okay, Lennart. Den er du spion. Han får en 8. Giv ham en 9, hvis han ser bedre end 9. Hvad? Giv ham en 9, hvis han ser bedre end 9. Ej, I skal lige. Fuck, man. Jeg En 5. Ja, det begynder at kunne kæmpe. Desværre, Jonas han vinder. Hvad vi skal. Okay, jeg er ikke dommer. Jeg er dommer. Jeg er dommer. Nej, jeg er dommer. Så er jeg dommer i næste. Det er en virus kickflip. Så Hallo, Trine, du kan være med. Okay, kom. Vi spiller. Nå, jeg tænkte lige. Jonas, sidste sidder. hvad kan det? Det tæller ikke det Jo, der. du spiller. Sådan noget til dig. Så vil jeg spille lige fra ny. Ja, jeg får også ny. Spiller stadig. Så Lad være med at spille den der. okay, så lad være med at spille sådan. Nu er det lige meget. Kom hen, Benny. Lander den. Nej! Så er det. Kølle svært til stikler. Ja, tak! Drengen er til.
magidrengen med først. Jeg kan Ja, det ikke. kan godt være, han er magidreng, men jeg er diamond-dreng. Mark, du fik hele vejen rundt, og der er ingen redos her nu. Så? Okay, der er en redo, du siger meget til. Der er kun op til 5. Hey, Jonas, vent lige. Lige drejet helt rundt, så vil jeg give dig en træer med piler. Den drejer sådan helt rundt, og det spil. Bare Lande ikke der. det er først til 5. Vil du have en redo, eller hvad? Den der, den vil jeg skrue hårdt ind, men hvis du vil have en redo, så giver jeg ikke fortælle på en film her. Jeg tager den. Altså, tager du vil du høre på en? Ja. Prøv fandme! En fem! Tårnes bare lige op. Er du klar? Er du klar? Det er han har ladt den. En gang. Han misser. Skal du have redo? Den giver jeg... The Wonder Kid. Den spillede ikke Den er engang. nogle helt sad. Jo, den drejer derfor der, han vil gerne have. Den giver jeg Jeg lancer 4. med... What the fuck, den der var sgu da mindst lige så god som min. Så kan jeg jo Du også lander bare sgu da ikke. Nej, han står i stedet for at gå imod dommeren. Den giver jeg 4 med pil op. Jonas, den. Okay, jeg har sagt lidt for at være dommer. Skal vi have en duel? Jo, mig. Jo, det Nej, er vi Johan jo, vandt. det er de to, der fører, der skal have en duel sådan. Nej, det er bare... Du var bare en Mark, pris, lad du nu lige. være. Ja, min 10 eller en 8 eller 9. Den lander. 9 med pil opad. Den var ikke helt, altså sådan. Bare rundt. Altså, jeg skulle lige tage gøsten og se. Er du klar? Drengen laver det. Ikke. Nej! Den lander. Sketch. Det giver 9. 9. Nej! Men Jonas, men lidt Jeg vil vinde! Jeg vandt den her. Han har vundet! Ja, det er for at vælge kategori og være dommer. Så er jeg dommer. Heller for dem, det er for at vælge kategori, I har valgt. Det her, det var sidste game. Det var sidste game, fordi at... Henry. Han skal hjem, Anna. Det var sidste game. Henny Benny skal hjem af. Og efter det her game... Hvad vælger du? Han vælger Hop Shop. Det er shoppet. Husk det. Med Nolly. Popshop. Ja, med Nolly. Nolly Popshop. Nej, vi spiller. Er det Nolly Popshop? Ja. Vi spiller. Vi to skal... Kølsvær til stikler. Nå ja. Kølesvær til stikler. Kølesvær til stikler. Kølesvær til stikler. Ja, tak. Hvem vandt? Det er ikke begge stikler. Nej, han havde olier til stikler. Okay, nu må det. Husk det Hop Shop. Nå ja, det er Nolly. Men er vi øver på det? Vi klapper. Jeg skal tabe den her. Hvem? Den kunne have været bedre. Jo, jeg lander den der. Kom ikke helt rundt så. Hvordan skulle det sådan her? Den land skulle det helt. Ja, Mark, det er der en centimeter. Vi snakker om. Okay. 5. Okay, nu. Håber den tager det. Er det mig? Ja, det er 5. Det bliver spændende. Det gør det. Rebag. Rebag. Hvad havde du givet den der, Mark? Kom helt rundt i fod voksen. Det skal være en 5'er. Jeg vil 5'er. 5'er. Så kommer vi igen med 10'er. Og næste. Så går vi med 10 med piler. Så. Jeg vil gerne give den 10 med piler. Men det var lige, du landede sådan her. Du får sgu 9 med piler. Ja, jeg tager redo.
Ja, du landede sådan her, og så du landede sådan, og så Bare du så det engang. det var jeg gjorde jo. Noget tus? Ja. Har du lige en eBay? Ellers havde jeg givet den der, det var jo op til 10, så 8 med pil op havde jeg givet den der. Nå, hvor fedt. Nu gør jeg. Fedt. Ikke så højt. Så var min bedre jo. 10. Min landing. Det var ikke særlig. Okay. Du kører det ikke. Hey, vi giver mig dommer. Ja, 10. Hvorfor kan jeg ikke? Hvad gav du Henry? Ja, det er det. Jeg så ham ikke. Okay, så er det du. Nej, jeg går hurtigt. Okay, så er det du. Ja, den for 10. Den har fået pil op, hvis du går rød i det. Hvad var det? 10'er. Den er lidt høj. Den må køre en gang. Jeg føler ikke, jeg ikke kan pile op. Min var sgu da pro as fuck. Nej, men jeg ville have givet dig pil op, men bagefter faldt du jo af. Så er Okay. jeg lyden. Her er det. Kan jeg det? Ja, så har I begge en, men ikke flere. Hvad har du givet mig? Jeg havde nok givet dig 8 med pil op. Fuck! Jeg tager den anden. Jeg tager min om lidt. Jeg gider ikke engang til at høre det. Så stopper fandme den her video. Hey, nej! Har I stoppet? Nej. Nej. Så kommer jeg som en bøsse. Og vi ses.